Hej alle sammen, og velkommen til den første video på min nye kanal. Og på min første video har jeg Jakob med. Kedeligt. Ja, du er. Ja. Og vi skal spille noget Swordcraft. Jeg skal ikke. Så lad være med det, ikke også? Og jeg sætter selvfølgelig et link i beskrivelsen. Ja. Click on the big picture. Undskyld. Jeg blev unmuted. Dota 2. Dota 2, hvorfor skal jeg spille Dota 2? Gider jeg da ikke. Dota 2. Det er ikke den samme besked. Der står Dota 2. Har jeg skrevet Dota forkert nu? Dota. Det er jo Dota. Dota 2. Dota har det venter. Spiller lidt af Dota. Nå. Party Pixels. Wow. Har jeg egentlig hans pladstegn? Hvad er det hans hoved der? Nej. Get. Dota 2. Spil nu. Start spil. Nothing. Click. Creeper, lol, har jeg ham. What the fuck? Creeper. Giver det ikke nu? Næste. Færdiggør. Godt. Vi sitter her, det venter. Vi spiller lidt af Dota. Det for en ven. Der er noget, han trykker sig. Ja. Helt seriøst, de siger helt sådan, det virker. Vil noget. Der er et eller andet galt. Get Dota 2. Nå. Den er ikke færdig. Drenge og piger, vi er på Risha rankene op til den højeste rank, som jeg er i. Så vi skriver WAP A. Kedeligt. Shut up. Kedeligt. Der har vi WAP A, hvor der er et kul i. Så til at starte om en cirka en time. Start spillet, når det er klart. Og så har vi i Start spillet, når det er klart. Ja, se, der har vi Iron Ingot. Hold så din kæft. Start spillet, når det er klart. Og her har vi Iron Ingot. Så har vi det. Start spillet, når det er klart. Ej, okay, ved du hvad, jeg gider kraftigt ikke, når jeg laver det en anden dag. No, my bed has blocked my card so I can pay. Lol, my dad. No, you've never of Steam now. Now they say that yup, he really sucks. Hold så kæft. Nå ja, drenge, jeg gider ikke at filme lige nu, hvor Jakob han irriterer. That has
blocked my card so I can pay on internet. Så ja, vi slutter den første video her. Also, it's Hej, work. drenge.